det er nok at komme med varer på dem, ikke? Jo. Kommer der ikke med langfod? Så laver du sådan et eller andet underligt mønster der. Ja. Og så på et tidspunkt kommer den igen, og så kører den nedad. Nu er jeg godt an til at lave de farver der, så kommer de ikke engang. Ja, det er meget vældig. Jo, godt. Jo. Så, kom så. Jeg kan ikke stå her hele dagen. Eller hele natten. Det må være sjovt at hænge de der kæder op i lommebart. Der var de der helt, helt kraftige farver der til at begynde med. Jeg synes, at de er slet ikke. Ja, der er mange mennesker. Ja, men jeg vil bare godt have de der meget, meget kraftige farver der. Det er meget skræmt, det var. Ja. Nu ven. Det er ligesom, at man går i hovedet. Der er ikke nogen soda i, næsten.